Hør. Værsgo. Dejlig kamp. Ja, det gør vi igen. Værsgo. Vi vil gerne være lidt alene. Jeppe? Nej. Jeg tager den igen, den sidste der, ikke også? Wow. Tak. Skal vi sige tak for i dag og find en anden skuespiller? Og værsgo. Værsgo. Vi skal nok blive færdige til 2. oktober. Yes! Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.